man differentierer det, så bliver det f mærke x er lige med 2x. Så tegner jeg en graf hernede, og indsætter 2 punkter, som er q og p, og her bliver x0, og her har vi x. Så tegner jeg punkterne ind, så p det bliver til x0, f x0, og q bliver til x og f x. For at finde stejligheden, så sætter jeg ind i formlen eller APQ, som er y i anden minus y i første over x i anden minus x i første. Så sætter jeg mine formler ind i formlen, og så bliver det x0 i anden minus x i anden over x0 minus x. Så sætter jeg det ind i kvadratsætningen, så det bliver x0 minus x og x0 plus x over x i anden, x0 minus x. Så x0 og x0 her, de går ud med hinanden, og tilbage så har vi x0 plus x. Så lader jeg x gå mod x0, og tilbage bliver det